fysisk aktivitet for 8. klasser. Hvordan kan man planlægge undervisningen om fysisk aktivitet i folkeskolen ud fra den nye folkeskolereform? Således at motivationen for at dyrke fysisk aktivitet forøges hos den enkelte elev, samt at deres koncentrationsevne forbedres. Meningsfuldhed. Vi tager udgangspunkt i individet for at sikre, at der skabes meningsfuldhed hos de unge mennesker, da meningsfuldhed er en forudsætning for at skabe motivation. I vores målgruppe kan motivationen i forhold til fysisk aktivitet være en udfordring, fordi de unge befinder sig midt i en identitetsudvikling, hvor de er påvirket af deres sociale omgangskreds. De unges motivation er en forudsætning for, at de deltager aktivt i den fysiske aktivitet. Vores undervisning vil derfor tilrettelægges de unges niveau, for at den på den måde kan fremme mestringsfølelsen og handlekompetencen, og herigennem øge motivationen. Fællesskab. Det er vigtigt at fremme fællesskabet, fordi et godt fællesskab kan resultere i, at de unge hjælper og motiverer hinanden. Eftersom det er unge mennesker, vi arbejder med, er det vigtigt, at undervisningen skal være sjov. Vi vil i den sammenhæng have fokus på forskellige intelligenser og tage udgangspunkt i de unges egne interesser. Implementering. For at lærerne skal kunne gennemføre undervisningen, skal den være nem at implementere. Vi skal derfor formå at koble teori og praksis og samtidig gøre det ud fra de rammer, skolen giver os. På den måde kan lærerne implementere vores undervisning i deres egne uden for mange ressourcer. Det er altså nødvendigt, at undervisningen ikke kræver for mange ressourcer. Den fysiske aktivitet skal være et naturligt element i undervisningen, plus at det ikke skal kræve for meget ekstra arbejde for lærerne. Forforståelser. Vi har en forforståelse af, at lærerne forbinder den nye skolereform med ekstra arbejde, der ikke ligger inden for deres kompetencefelter, og derfor forbinder det med noget negativt. Vi har også en forforståelse af, at motivationen i forhold til fysisk aktivitet kan være en udfordring for de unge i den aldersgruppe, altså 8. klasser. Created using Powtoon.